slukker mig lige nedover. Åh, slap af, det gjorde ondt, det der. Ej, cooldown på Mets, det er ikke så godt. Nej. Jeg må også lige tænke om, at jeg skulle vende nogle bandager. Jeg vil løbe tør, så det vil jeg komme til en ende. Det er godt. Det sad godt, den gjorde. Ja, den der nummer 2, du skal til med stadig. Wow. Damn. Den sad også der. Nej. Du er presset, du er. Kom så, kom så. Det er dig, der har den store gun. Ja. Det var super jump, det der deroppe. Han kan simpelthen ikke skyde, mens han løber. Det er meget betrykkende. Shit, du bløder der. Pis bløder over det hele. Jeg har ikke flere fantastisk spil. Jeg har kun painkills. Nu er den altså sat på fuld automatik. Nu skal jeg dø. Hva? Nu skal jeg dø, eller hvad? Det kommer i hvert fald ikke til at blive nemt for dig. Eller, det ved jeg nu ikke. Shit. Tror jeg er godt gammeldags der er blind, mand. Damn. Fik jeg dig? Hold nu kæft, mand. Var du tør for medicin nu, eller? Ja. Ej, du har da lidt på dig, kan jeg se. Har du? Ja. Ja, det har jeg sgu. Jeg kan bare ikke bruge smittetrøjen. Der var altså lige...